Velkommen til Zulu Tur. Og i dag der står vi foran Multikulturum i Sønderborg. Og det er nok blive fedt. Kom on! Og her i Sønderborg kan vi se de her 5.500 kvadratmeter at gøre rest med. Vi skal bare ind! Kom on! Jens, det er den anden vej. Nej! Det er her, vi skal hen. Det er altså ikke der, det er en byggeplads. Det er derhen! Nej, Jens, vi skal altså derind. Cykelparkering, cykel, afvig, og skøl, og arken. Ja. Børnebibliotek. Det er når mormor hun er for gammel til at køre på andre skoler. Multikulturhuset har Sønderborg Bibliotek, administration, landskonstrum, voksenbibliotek, Sønderborg Bibliotek, café, og der er jo godt råb. Fuck, det er kedeligt. Jakob, det er kunst. Helvede lort. Jakob. Jeg hedder ikke Jakob, jeg hedder Jan. Jakob, det er en lumpe. Det der, det er altså kunst. Jeg har ham der marshmallow, mand. Ham der marshmallow. Det er fed. Jens, prøv at se her. Det er den her Torsten Slager, den sten, jeg kastede ind på hans hoved. Ja, hallo Jens, det her det har kostet 80 millioner. Shit. Ret den. Come on. Hallo. Thomas, jeg kan ikke finde ud af at læse tysk. Gå nu bare derhen. Nej. Jens, du skal jo ikke læse noget, du skal kun kigge. Nej, jeg kan ikke finde ud af tysk. Det er ligegyldigt. Nej, tysk. Jens, det her det er bare bord til at læse ved. Jamen, det er bedre end tysker. Der er se, den kan tænde. Der er altså ikke nogen tyskere herinde. Jo, der er. Tysk bibliotek, det kan jeg ikke. Min morfar, han blev skudt af tysker. Kan jeg ikke. Jo, det kan du godt. Nej. Jens, du får en is, hvis du går derind. Marco, Ja. så skal vi derind. Ja, kom så Jens. Se Jens, det er et bibliotek. Thomas, var det ikke det her, der var hundehus før? Jo. Der er kæmpe forladt hus. Jo. Og til at slægte den døde her. Det er ikke sjovt. Og hvorfor gjorde de det? Fordi de var onde. Thomas, hvad laver du? Find væk. Jens, hvad laver du? Ikke noget. Find væk. Jens, hvad er det, du kigger på? Nej. Hvad er det, du kigger på? Thomas. Ja. Det er det ikke billedbøger. Nej, det er også et voksenbibliotek. Nej. Kan jeg ikke. Jens, du er voksen. Nej. Jo. Jeg er 11-12 år. Det er en eller anden hvidhåret heks, der er død. Jeg har stillet det ud. Er det? Jens, det er kunst. Nej, det er en eller anden hvidhåret heks. Game of Thrones. En moderne Game of Thrones borg. Det her, det er bare et bibliotek og Sønderborg Kulturhus. Nej. Det er en borg. Game of Thrones. Og den her, det er en fucking vikingpensel. Vikingpensel. Jeg er meget bange for ham der. Jeg vil ikke gå ned nu, Thomas. Jakob, vi skal altså til afsted nu. Jeg hedder ikke Jacob. Jeg hedder Jens. Jens, vi skal til afsted Jeg nu. har sagt Jacob til min onkel. Vi skal til afsted nu. Jeg gider ikke ham der. Lige nu derinde. Nej. Jeg vil gerne noget nu. Thomas, jeg vil gerne hjem nu. Jens, hvad kan unge bruge det her til? Jeg ved ikke. Jeg skal hjem nu. Jeg skal ud og have min magtrum. Jens, Nej. det her det er en kunstskole. Det er det børnene kan bruge det til. En kunstuddannelse. Jeg har sagt til dig 100 gange nu. Jeg er hjem nu. Jeg er blevet pulet med røv. Og blevet pulet i hovedet. Og pulet med røv. Jeg er bare hjem nu. Fuck noget lort.